Peggy 16. Napoleonic Age, a time of epic land battles in neighbouring of political unrest and widespread revolution. Were defined by one legendary general. In Napoleon's Total War, 3 turn-based campaigns follow the military exploits of the legendary general Napoleon Bonaparte. From his bold invasion of Italy to his fateful march on Moscow. Take command in his most famous battles, all fought in stunning real time, including Austerlitz, Trafalgar, Waterloo, and many more. In March 1796, Napoleon arrives in northern Italy and leads the French army against the invading Austrian forces. For the first time, his radical use of massed artillery changes the very nature of warfare. Following the defeat of Austria, Napoleon seizes Egypt in an attempt to blockade British trade. The French army is opposed by several Middle Eastern forces, including Bedouin raiders and the Mamluks, led by the fearsome chieftain Murad. The Egyptian trade routes are too lucrative for the British to ignore, and Napoleon must defend against incursions by the mighty British Navy in the Mediterranean. In 1804, Napoleon is crowned Emperor of the French. Britain, Austria and Russia form the Third Coalition and declare war on Napoleon's empire, forcing him to seize the initiative to invade Europe and to march on Moscow. With you in command, will you lead the French Empire to ultimate victory, or will you stand against the mighty Napoleon as one of the opposing countries? Ja, så begynder vi. Inden vi sådan begynder på historien, så har jeg også nogle forord, jeg gerne vil sige. Hvad kommer det korsikanske uhyre også ved? Uhyre, ja, det var jo det, Bonaparte blev kaldt i britisk propaganda for 205 år siden. Hvor han tit bliver sammenlignet med Stalin, Hitler, Saddam Hussein og alle dem der. Der er mange britiske propagandaløgne, som stadig lever i dag, som for eksempel den, at Napoleon var usædvanligt lille. I virkeligheden målte han 1,68 fransk middelhøjde på den tid, og over middelhøjde for svenske værnepligtige. Den var kun på 1,58. Han blev også tit sammenlignet som slægtning med det sorte Afrika og aberne, som jo var en stor, dum ting i den tid. Hvor europæere altid var de stærke og seje og alt det der. Men hans barndom. Napoleon blev født i Korsikas hovedstad Ajaccio i 1769 af Carlo og Letizia Bonaparte. Han havde en okay barndom, men den var rigtig hård, fordi hans mor havde tit militærdisciplin, hvor de skulle gøre rent. De måtte ikke lege der, de måtte ikke det der og sådan noget. Men han talte altid kærligt om sin mor. Og han blev også velopdragen af det. Men ham og hans søstre måtte dog gøre alt det, de ville, inde på deres eget værelse. De havde ikke rigtig nogen forhold til faderen, da han var jurist og repræsenterede Korsika hos den franske konge, og derfor for det meste væk fra familien. Han døde også, da Napoleon kun var 15 år på grund af mavekræft. Ja, jeg ved det godt. Og disse to bødler er hans mor og hans far. Letizia og Carlo Bonaparte. Hans tidlige karriere. I alderen 20 bestemte Letizia sig for, at Napoleon og hans 1 år ældre bror Josef skulle uddanne sig i Paris. Josef tog på præstskole, og Napoleon på militærakademiet. Han havde sådan en okay skolegang, men blev mobbet af de andre elever på grund af sin korsikanske baggrund. Men til sidst bestod han i alle fagene og blev artilleriofficer.
Billedet her er, hvor han er i krig i Italien i alderen 27. Nå ja. Krigen i Italien. I 1796 er det, at østrigerne begynder at nærme sig Frankrigs grænser ved hjælp af norditalienske grænser. De er erobret en stor del af Norditalien. Så derfor bliver Napoleon sendt ud af den franske republik, det er lige efter den franske revolution, til at drive østrigerne ud af Norditalien. Han lykkedes også ved det, på grund af, at han var en god taktiker med artilleri og infanteri og det hele. Så til sidst drev han dem ud, så lavede han en lille norditaliensk republik under Frankrigs kontrol, og beholdt også en lille del af Norditalien til Frankrig. Her ses han ved Battle of Lodi, som kunne være blevet hans sidste, fordi han faldt ned i et hul, og så ventede han kun på, at en eller anden kavalerist ville komme og hugge hovedet af ham. Han blev dog reddet af nogle generaler, inden det kunne ske. Efter han har besejret østrigerne i Norditalien, så lander Napoleon i Alexandria den 1. juli 1798 i Egypten. Grunden til, at han vil erobre Egypten, er for at blokere Britens handel med Indien, som de lige har overtaget. Han lander først i Alexandria, og så marcherer han mod Kairo. Cirka 2 kilometer fra pyramiderne møder hans 35.000 soldater, mamelukkernes 60.000 kavalerister. Men på grund af Napoleons soldater er bedre trænet og har bedre udstyr og sådan noget, så mistede Napoleon kun 375 tropper, hvorimod mamelukkerne mistede hele 6.000 af deres tropper. Derefter var Egypten så godt som erobret. Men den britiske flåde havde ødelagt den franske. Derfor var Napoleon afskåret fra Paris. Der kom ikke nogen forstærkninger, og mange af hans mænd begyndte at dø på grund af pesten, der havde i landet på det tidspunkt. Nå, det kunne også være noget hyggeligt i at gå lidt frem og tilbage. Ja. Som fransk første konsul. Men det lykkedes ham senere at komme hjem igen, fordi de nåede at snige nogle både bag den britiske flåde, så de ikke opdagede dem. Da han kom hjem, så i 1803 lavede han et statskup, hvor han afsatte direktoriets 5 medlemmer, som styrede den franske republik, og satte sig selv som fransk første konsul på livstid. Grunden til, at han kunne gøre det var, fordi han var blevet utrolig populær blandt den franske befolkning. Den 2. december 1804 kronede Napoleon sig selv til kejser af Frankrig. Kroningen han blev kronet i Notre Dame-kirken, hvor der var pyntet op med guld og sølv og alt muligt. Men der manglede noget. Hans familie var ikke til stede, fordi de mente, det var en dum idé at krone sig selv til kejser, fordi mange af de andre regenter var sindssygt på det tidspunkt. Så som Englands George den 3. Han sad tit i spændetrøje på grund af, at han fejlede en eller anden sygdom i slottet. Og den danske kong Christian den 7. var så sindssyg, at han sad i slotsarrest i flere måneder og alt muligt. Det var en trend indenfor. Men kroningen gjorde, at der kom en tredje koalition mod Frankrig, som bestod af selvfølgelig England, Rusland og Østrig. Battle of Austerlitz. Battle of Austerlitz er Napoleons største sejr i hele krigen. Kampen er mellem den østrigsk-russiske hær og hans La Grande Armée, som betyder den store hær. Han havde 75.000 tropper, og den østrigsk-russiske hær havde sammenlagt 85.000 tropper. Men igen, på grund af hans tropper er bedre trænet og mere uddannet og bedre udstyr, vinder han stort. Han mistede kun 305 tropper, og den østrigsk-russiske hær mistede hele 15.000 tropper. Dermed var vejen til Wien åben. Østrig blev tvunget til fred, og den tredje koalition var hermed besejret. Men nu i 1812 begyndte tingene at gå dårligt mellem venskabet af Frankrig og Rusland. Napoleon frygtede derfor en invasion af Polen, som var under hans kontrol på det tidspunkt. Så derfor valgte han at marchere mod Moskva. Hans tropper er foran Moskva, så let som ingenting nærmest. Men
Russerne, som nærmest havde forladt byen, havde efterladt fanger og psykisk syge og fået dem til at brænde byen ned 3 dage efter hans ankomst. Så var over en tredjedel af byen brændt ned, og han så ikke nogen sejr i syne, så derfor valgte han at marchere tilbage. Hans La Grande Armé på det tidspunkt bestod af hele 500.000 soldater. Kun 20.000 vendte tilbage efter på grund af ekstrem kulde. Og så begyndte koalitionen at vinde sejre. Ja, det er ikke lige noget. Battle of Leipzig. Battle of Leipzig er en af koalitionens største sejre mod Napoleon. Den foregår her i 1812 stadig. Det er imellem igen en østrigsk-russisk hær og Napoleons hær. Østrigerne bestod i alt af østrigsk-russiske hær bestod i alt af 480.000 tropper, og Napoleons 130.000 tropper. Men på grund af deres store overtal vandt koalitionen og slog Napoleon tilbage. Dermed var vejen til Paris åben. Da koalitionen besatte Paris og Belgien, som var under fransk på det tidspunkt, forviste Napoleon til Elba og genindsatte den franske konge. Men de gamle reformer, som kongen havde, gjorde, at madpriserne blev dyre og arbejdsvilkårene dårlige og alt det der. Så mange begyndte at savne Napoleons billige priser og gode arbejdsforhold og alt det der. Og det var så det, der gjorde, at Napoleon flygtede fra Elba, som ligger ude for den nordvest italienske kyst. Lige ved siden af Korsika faktisk, hans hjemmeø. Så landede han i Sydfrankrig og marcherede mod Paris med de soldater, som var loyale over for ham. Kongen døde ikke, fordi han flygtede, inden han nåede til Paris. Disse dage kaldes faktisk The 100 Days Comeback. Men af at han kom tilbage, gjorde England og nærmest resten af Europa urolige for mere krig. Så nu for første gang i hele krigen landsætter England endelig nogle af deres egne tropper. Preussen og England vil marchere mod Napoleon igennem Waterloo, som ligger syd for Bruxelles i Belgien. Men de fulgtes ikke sammen. De kom hver for sig. Så Napoleons taktik var, at han ville sende en lille hær og holde den preussiske hær hen, indtil han havde fået besejret den britiske. Og så når han havde gjort det, kunne han så besejre den preussiske bagefter. Men den preussiske hær kom i tide og ødelagde Napoleons højre flanke, det vil sige tropper, hvor de står og alt det der. Og så var slaget desværre tabt. Selvom han satte sin elitegarde, de hedder Old Guards, hedder de. De var nødt til at flygte til sidst. Dermed var slaget tabt. Billedet her er Arthur Wellesley, Englands general, hertug af Wellington, som rider på kamppladsen efter kampen. Napoleon overgav sig derefter til briterne. Han troede, at fordi han havde hørt nogle rygter om den britiske gentleman, om at hvis man overgav sig, så ville man få lov til at være i fred. Det passede så ikke, fordi de sendte ham jo til St. Helena, som ligger 2.000 km fra nærmeste fastland. Han skulle ikke komme tilbage. Nej. Det er hans hus, Longhouse på St. Helena, renoveret dog i dag, ikke? Men da han kom, der havde han det godt. Huset var faldfærdigt, og der var mug over det hele, hvilket måske også kan have været en af årsagerne til hans død som 51-årig. Han havde 12 følgesvend med, blandt andet den legendariske general Bertrand, som havde fulgt ham siden hans karriere i Italien. Her ser jeg så Napoleon, der ligger død med sin kejserkrone på. Den 5. maj 1821 lå Napoleon død i sin seng. Han blev kun 51 år. Alle sad ved ham, men livet blev ikke givet til Frankrig. Briterne tog det. Det kom først tilbage, da Napoleon den 3., en af hans børnebørn eller nevøer eller sådan noget, regerede Frankrig i slutningen af 1800-tallet. Hans grav ligger i dag i Paris, tror jeg det er, i en eller anden kæmpe sarkofag, hvor general Bertrand også ligger ved siden af ham. Og også hans søn, kongen af Rom, som han kaldes. Hans søn hedder samme som ham selv, Napoleon. Det er så hans imperie. Det er komplet mørkeblå. Det er det, der er decideret Frankrig. Det er sådan lidt almindelig blå her. Det er stater, der har kontrolleret ham, enten med en af hans søskende hersker eller et eller andet. Vent, vi er ikke færdigt.
En lærer, der har 10. E lige nu, bedes ringe til kontoret. Vi skal lige høre, hvor I er lige nu. Og så de lyseblå, det er Frankrigs allierede i 1811 ved det største udbredelse. Lidt før maraton Moskau. Napoleon erobrede store dele af Europa ved hjælp af propaganda, som han var ekspert i, ved militær og ved at sætte familie og venner som herskere over de lande, han tog. Om hvorfor det er fede tider, det er jo lidt forskelligt. Altså i starten, når han bliver Frans første konsul, så er det jo fede tider for Frankrig, fordi han giver billigere madpriser, højere løn, mere fritid. Folk fik det bedre og bedre arbejdsforhold og vilkår og det hele. Briten havde det også okay, på trods af de tabte, fordi det, der egentlig også spillede en stor rolle i hans nederlag, var på grund af, at Briten havde en syg god økonomi for deres kolonier på det tidspunkt. Men efter Napoleon blev forvist til Elba, kom den gamle franske konge jo ind. Han brugte de gamle reformer, som gjorde tingene dårlige for franskmændene igen. Så der var det kun fede tider for Briten, kan man sige. Så kom Napoleon jo lige tilbage de der 100 dage lige hurtigt. Men så blev han jo besejret ved Waterloo. Så blev den franske konge genindsat. Han blev dog fjernet ved en revolution i 1830'erne. Men det er ikke noget, vi skal ind på. Okay. Så er vi der med det. Briten havde det især godt efter Napoleonskrigene, fordi efter han var blevet besejret, var Briten den stærkeste nation i hele verden i resten af 1800-tallet, under dronning Victoria. De ejede en tredjedel af jorden eller sådan noget. Altså, de havde så mange kolonier, og det var sygt så meget, de ejede. Og det var også der, den industrielle revolution først tog til, som gjorde dem til den mest førende nation i hele verden. Og problemformuleringen. Den kan du lige læse op. Stille og roligt, ikke? Hvad var Napoleons formål med Napoleonskrigene 1805-1815, når han allerede var magtfuld i store dele af Europa? Napoleon havde den vision af, at han drømte om et forenet Europa, ikke verden, kun Europa. Det vil sige de hvide, ikke? Med samme valuta, frank, som det hed dengang, samme sprog, fransk, samme hovedstad, Paris, og samme hersker, ham selv. Meget firkantet. Det har vi jo lidt i dag med Aalborg. Hvad ved jeg nu, som jeg ikke vidste før? Altså, jeg vidste godt, at han havde vundet en del sejre og sådan noget, men jeg vidste ikke, at han var så god, som han var der. Altså, det havde jeg ikke regnet med. Og jeg vidste heller ikke, at han spillede så stor rolle i den franske revolution, som han egentlig gjorde som general. Det vidste jeg ikke, han gjorde. Og jeg er kendt for eksempel en gang Battle of Austerlitz, som er hans største sejr i hele krigen, for eksempel. Waterloo kender alle jo næsten, ikke? Fordi det er jo hans nederlag. Ja, der er blevet sunget nogle sange. Anders Waterloo, ja. Er der det? Ja. Det har jeg så ikke hørt om. Efterfølgende, og det er jo kun fordi, han har gjort det. Altså, i min egen holdning, så er han ikke ond. Fordi han var ikke en eller anden, der var krigsglad og bare ville dræbe folk og sådan noget som Hitler og alle dem der. Altså, han var ikke syg i hovedet. Det var han ikke. Han havde bare sine visioner. Inden han blev general, så drømte han om et liv på havet, eller som forfatter eller et eller andet. Det var fordi, han så sin chance under den franske revolution, at han tog den. Og det brugte han jo så til storhed, så kan man jo se. Altså idealist. Hvad for noget så? En idealist. Så har smag for... Posten klar. Det var Napoleons hatte. Håber I kan lide marcipan. Jeg elsker det. Det er flot, hva'? Er der nok til at gøre den også? Ja, jeg går nok til. Ej, det er min yndlingsgave. Ja, jeg får det. Den kan Olli godt lide. Tænk, at en hat smager så godt. Ja. En hat, ja. Jeg har ikke selv smagt den, så jeg ved faktisk ikke, om jeg kan lide den. Kan du ikke bare spytte det ud, hvis du ikke kan lide det? Napoleon spiser sin egen hat. Claus, det går ikke at spise din egen hat. Det kan også gå, ikke? Det smager godt. Så, hvad med spørgsmål? Ja, spørgsmål? Jeppe. Har det der noget med at gøre med, hvordan han brugte så meget artilleri? Har det noget at gøre med, at han har været artilleriofficer?
Det har det nok, fordi han læste jo mest til artilleri. Som vi også hørte i videoen, så der i krigen i Italien, det ændrede jo hans måde at bruge artilleriet på, var jo sindssygt godt i forhold til, hvad mange andre herrer gjorde dengang. Hvor stor en sum regner man egentlig med, at han har brugt på krig? Det har jeg desværre ikke fundet nogen tal på. Det er der ikke rigtig noget om, hverken i bøger eller på nettet eller noget. Så det har jeg desværre ikke kunnet finde tal på. Det har nok ikke været billigt. Nej, det har det nok ikke. Hvorfor var det, at han ikke kunne få børn med sin kone? Hun havde et eller andet, hvad det nu det hedder. Det er noget, kvinder har nogle gange. Altså, hans første kone var det. Ja. Josefine. Hvad nu det hedder? Steril, ja. Det er det hedder. Hun var steril. Og derfor, og fordi ja, han jo som kejser følte, at han var nødt til at lave en søn, så blev han skilt fra hende. Og efter han besejrede Østrig ved Austerlitz, så fik han Franz Josef, kejseren af Østrig på det tidspunkt, til at give sin datter til ham. Maria Louise hed hun. Og det var så hende, han fik sin søn med. Hun elskede ham faktisk. Men i starten var hun bange for ham, fordi i Østrig har hun selvfølgelig kun hørt ham som et uhyre og alt muligt, ikke? Hvor mange år tilbragte han i det der... Sankt Helena? Det der gamle hus der? Ja, lad mig se. 6 år, fordi han døde i 1821, og han blev forvist i 1815 til Sankt Helena. Så han tilbragte 6 år i mug og alt muligt, altså. Ja. Og han, ja. Nå, bare fortæl færdig. Okay, men hans død vides jo ikke helt præcis. Han fik konstateret mavekræft, som jeg selv tror på, fordi mange af hans familiemedlemmer også døde af mavekræft. Og det kan jo godt ligge i familien nogle gange. Hans far døde af det, mange af hans søskende døde af det og alt muligt. Men nogen mener, at han blev arsenikforgiftet, fordi man har taget nogle hårprøver, og der er tusindvis af arsenik i hans hår. Men det er ikke så underligt, fordi det havde han allerede i 1805, hvor han blev kronet til kejser. Og det er fordi, det skyldes en hårponade, som var meget normal på hans tid. En hvad for en? En hårponade. Eller hvad? En ponade. Ja. Han havde jo sådan noget fladt hår jo. Ja, det skulle... Ja. Det var voks. Ja, eller sådan noget. Datidens voks. Altså folk omgås mere arsenik i den tid, end de gør i dag. Men det er jo dødgiftigt, altså. Ja, det er jo det. Store mængder, Ja, men små mængder, det er ikke. Det er fordi, du siger, dit billede af Napoleon er, at han er en stor krigsherre, men du siger, han var ikke, fordi han var magtliderlig, hvis man kan bruge det ord. Nej, det synes jeg ikke, han er. Men det synes jeg er svært at ikke at tænke på ham som magtlidende, når det han er mere og mere. Altså, de store krigsherrer, han må da ville have mere og mere, ikke? Ellers havde han vel stoppet på et tidspunkt. Ja, men endelig så gjorde han det bare, fordi han ville gøre tingene bedre for alle, fordi... Altså, og det mener jeg ved selvfølgelig godt, at vi ikke vil have det, vel? Men tænk lige over, ville det måske ikke være nemmere for hele Europa, hvis det bare var hvis det bare var et land, det hele, altså du ved, med samme valuta, samme sprog og alt det der, fordi så er der ikke stridigheder mellem det. Det var en tidlig EU. Et tidligere EU, kan man sige. En tidlig EU-forkæmper. Jeg kan huske dig, Jeppe, du spurgte jo også, hvad han i forgårs, hvad han måske ville sige til vores EU-union i dag. Jeg tror, han vil være sådan lidt bittersødt med det. Altså, han vil godt kunne lide, at vi holder sammen og det der. Men jeg tror gerne, han vil have af hans eget sprog og hans egen valuta. Og jeg tror heller ikke, han vil kunne lide Frankrig og taget euro. Det tror jeg heller ikke, han vil kunne lide. Han er vel glad for sit eget land. Ja, det er man vel. Så skal vi også slutte, hvis der ikke er nogle flere. Hvor lang tid har vi brugt lige hurtigt? 25 minutter. 23 minutter. Jeg har faktisk et spørgsmål. 23. Hvad er det der tøj, han havde på, som du har på lige nu? Var det et mode dengang? Det var meget normalt for en general at have på. Generaler var sådan nogle mærkelige mennesker så. Jamen altså, prøv lige at tænke på at løbe i sådan noget her, ikke? Altså, det gjorde han jo mange gange, hvis han skulle kommandere nogle tropper under slagene og alt det der, ikke? Så skulle han løbe og alt muligt. Vi så i en anden video, jeg ville have vist, ikke? Sådan at han fortæller, at Rusland aldrig kunne blive tæmmet. Så ser man ham i baggrunden løbe sådan her og kommandere et eller andet bare meget hurtigt og sådan noget til sine tropper, imens de står og skyder på nogle russere. Flere spørgsmål? Nej, Også en løbsleg. Skal vi klare det? Rigtig godt, og tak for dagen.